Hej, jeg hedder Anna, og jeg er jordemoder og medstifter og medejer af Jordemodertid sammen med min makker Anne. Så er det også mig, der er stemmen bag Hypnofødsel, der er vores digitale fødselsforberedelseskursus. Udover at være jordemoder, så er jeg nemlig også certificeret hypnobirthing-instruktør. Og man kunne måske tro, at hypno relaterer til ordet hypnose, at gøre ting mod sin vilje. Det har intet med det at gøre. Hypno kommer af det græske ord for søvnens gud, og relaterer derfor til arbejde for en så rolig og afspændt fødsel som overhovedet muligt. En afspændt krop og et afspændt sind. Det er det, man arbejder for i hypnobirthing. Hypnofødsel er så vores danske og jordmorprægede version med alle vores bedste tips og tricks fra vores mange års erfaring på fødegangen, tilsat de her teknikker fra hypnobirthing. Hypnobirthing er en af de største grene inden for fødselsforberedelse i verden. Derfor er det også en af de typer fødselsforberedelse, der er lavet mest forskning på. Og man kan se rigtig gode resultater, rigtig god påvirkning af hypnobirthing på de fødendes forløb. Vi ved, at det nedsætter oplevelsen af smerter under fødslen. Vi ved, at det reducerer risikoen for indgreb. Det kan være med til at afkorte fødslens varighed og bedre fødselsoplevelsen. Hypnofødsel er derfor en blanding af en masse viden om fødslen og så en masse konkrete, praktiske forslag til værktøjer til brug af teknikker undervejs. Det er både teknikker til den, der skal føde, men også forslag til, hvad man som partner eller fødselshjælper kan gøre for at hjælpe den fødende så godt igennem. Jeg gennemgår en masse emner i hypnofødsel. Der er mere end 3,5 times undervisning, blandt andet nervesystemets og hormoners betydning for fødslen. Vi gennemgår fødslens start, faser og forløb. Vi taler om samarbejdet mellem sind og krop. Vi skal tale om bevægelser under fødslen. Vi skal tale om teknikker til mental såvel som fysisk afspænding. Gennemgå teknikker til fokuseret åndedræt. Jeg skal fortælle jer om mulige komplikationer undervejs, om valg i fødslen og meget, meget mere. Tilsammen ønsker vi med hypnofødsel, at det skal klæde så realistisk på til fødslen som muligt. Samtidig skal vi lære jer at arbejde for det spontane, ukomplicerede forløb og alle de normale elementer, der altid er i alle fødsler, uanset hvor indviklede de end måtte blive. For os er det vigtigste ikke, at din fødsel forløber på en bestemt måde. For os er det vigtigste, at du har realistiske forventninger til, hvad en fødsel er. At du ved, hvad du kan gøre, hvad dem omkring den fødende kan gøre, for at arbejde med fødslen snarere end imod den. Vi ved, at de valg, der skal træffes undervejs, det bliver dine valg. Derfor så skal du have en masse viden og konkrete tips og øvelser til fødslen, så du bedre kan navigere i den kæmpe oplevelse, en fødsel er.